kinesiske medlem er også dygtig til at fange små. Den er nu lidt større end den her. Den amerikanske tårnfalk her er altså som sagt den næstmindste rovfugl i verden, og man behøver ikke handske til den her form. Det holder ikke fast her i den har jo klør nogenlunde som en killing, den her. Det er jo lidt det samme mad, som en killing kan fange, eller en kat, altså småfugle, mus og insekter. Det er noget af det, den her kan fange. I skal faktisk møde i hvert fald 3 falke her i dag. Det kan også være, I skal møde 4. Sådan her. Og den vil godt sidde hernede. Og så dem, man har, de ikke kan enes. Fordi sådan er det i rovfuglenes verden. Bare til hele tiden at skulle tage afsted på vingerne her. Og den her fugl, den arbejder altså rigtig meget i luften. Så nu kan I igen se skægstrien, som er typisk for den her. Den er meget aktiv, så skal den også have rigtig meget at spise, den her fugl. Den har ikke så voldsomme våben, så derfor så var det altså de fine damers jagtfugl. Vi har et par fine damer hernede på den bagerste planche over til venstre. Der har vi nemlig den svenske dronning Kristina, og så har vi faktisk også dronning Sofie Amalie, en dansk dronning, og det sidste billede, det er faktisk nede fra Frederiksborg Slot. Så sidder kloene altså godt fast i det næste. Men de kan også æde rigtig meget, når de endelig får det. Man kan sagtens æde sin egen vægt. Det kan godt være lidt svært at fylde sig. Den har meget stor mund. Jo, det er nemlig rigtigt. Den er kendt for... Vi lige se, om han ikke lige vil spise lidt af stykke. Vil du spise det? Den har nemlig, som der ikke bemærker her, ret stor mund. Ligesom en slange næsten. Der er nogle børn, der siger, at den ser ud som den smiler. Men det hud, den har inde i mundvigen her, det kan udvide sig. Så den kan altså sluge ret store stykker. Og det er altså også kendt for. For eksempel et helt jordæren i en mundfuld. Og jeg tror alligevel, der er for meget fjer på. Nej, det er sådan set ikke ubehageligt. Jeg har set, hvordan den altså kan sluge profil godt nok, så jordæren i en mundfuld, og det er lige før, jeg tror, jordæren er næsten ikke helt stødt. Men så det kan godt være sådan lidt broget at være det. Sådan. I morgen er fjerne væk, benene er væk, så er det hele fordøjet her, så det skal man rave. Så den her, den kan altså fange de lidt større fugle, hvis man ikke er blevet let af lærkerne, og det er man nok ikke. Udstyret en lille smule. Nu var der både bjællen, og så er der også radiosenderen. Bjællen var jo gamle dages radiosender. Det var måden falkoneren kunne finde sin rovfugl på gamle dage. Vi kan se, at falkenhen spiser lige så meget fjer og ben. Sidder han her.
Det var ikke noget lov til. Okay, det er godt, det der. Inden jeg kommer op til jer, han får lige lov at sidde og nyde hans trofæ her. Og så kigger han så lidt om.